Vi går i gang. Det, som jeg skal fortælle om, det er horisontale vinkelmål. Jeg skal fortælle om, hvordan det sådan, matematisk, geometrisk kan bevises. Og så skal jeg fortælle om, hvordan man ved at få oplyst nogle horisontale vinkelmål kan finde sin position. For dem, der ikke kan huske, hvad horisontale vinkelmål er, så er det vinklingen mellem to, for eksempel fyr, eller to bøjer, eller en kirke og et fyr, som bliver målt horisontalt. Dem skal man bruge 2 af, sådanne observationer, hvoraf at de skal være sammenfaldende på den måde, at vi måler vinklen mellem 2 fyr, så måler vi vinklen mellem 2 andre fyr, men en af de fyr, det skal være sammenliggende. Er det til at forstå? Ellers skal du tegne det. Altså det er 3 fyr kun, ikke 4 fyr. 3 fyr, præcis. Det tegner jeg, når vi kommer så langt hen i forløbet. Eller så langt hen. Det kan også være... det kunne også godt være 4. Det kunne også 4, men hvad kan man sige? Der er en del mere arbejde med 4, end du har 3. Det er nemmere. Men vi skal starte med at kigge på cirklen, sådan matematisk. Så den har jeg tegnet cirkel herovre. Med centrum her. Og det er sådan, at hvis du er et sted på cirklens periferi, altså den her streg, der går her, så tegner en streg til 2 punkter på den her cirkel. Det kan være 2 fyr for eksempel. Så vil vinklen altid være ens, uanset hvor du bevæger dig hen til cirklen. Så hvis du trækker den rundt, så vil vinklen stadig være den samme. Det her kaldes også for periferivinklen. Det kan vi kalde for A. Centervinklen, det er den, der går fra centrum og ud til de her 2 punkter. Den er det dobbelte af periferivinklen. Den er 1 gange 2. Den her streg, der går her. Og nu også kan gennemskue, hvad den streg også er. Sådan der går. Ja, radius. Præcis. Så hvis man tegner en streg, som går vinkelret på den her, og kun lige rører cirklen i 1 punkt, det er der vores fyr, der får vi så skov. En tangent. Ja. Så det vil se sådan her ud. Den tangerer altså cirklen vinkelret på radius. Det er nogle af de forudsætninger, vi skal have baghovedet, når vi skal forklare, hvordan man kan finde sin position ved hjælp af de horisontale vinkelmål. Så nu lader vi den her ligge herover, så vil jeg tilbage til den, når jeg forklarer om, hvordan man finder sin position ved de her vinkelmål. Jeg må lige spørge, hvis der er noget undervejs, som vi ikke forstår. Så i praksis, der vil man... Nu vil jeg starte med at beskæftige mig med 2 fyr. Der er nogen, der så kan regne ud, når jeg kun har 2 fyr, om jeg så kan finde min position. Det kan jeg netop ikke, fordi at uanset hvordan jeg drejer den her rundt, så vil vinklen stadigvæk være den samme mellem de 2 fyr. Så i princippet så kan jeg være hvor som helst på den her cirkel. Vil jeg prøve at illustrere. Så lad os sige, at vi så er et sted, vi ser 2 fyr. Vi ser et her, vi ser et her. Og vi måler vinklen mellem de 2 fyr til at være 60 grader. Så gør man det, at man tegner en streg mellem de 2 fyr her. Det er sådan en hjælpestreg, kan man sige. Så kan man så også ud fra, at man ved, hvilken side af stregen man ligger på. Jeg tror, der er større problemer rent vektorisk, hvis man ikke ved, hvilken side man er på, end lige at finde ud af, hvor det er henne. Så det går man ud fra, at man ved. Og så afsætter du den vinkel, du kender mellem de 2 fyr, modsat af, hvor du ligger. Hvis vi ved, at vi ligger hernede omkring, så afsætter vi 60 grader modsat af det sted hernede. Det vil sige, at vi rejser 60 grader op her.
Nu har vi så rejst den her op. Det vi gerne skulle finde, det er centrum for den cirkel, som går igennem netop det punkt her og det punkt her. Og som har, hvor vi så ligger på cirkelperiferien. Overgår. Det er lige meget, hvilken af de punkter, man rejser den 50 graders vinkel. Du kan sagtens tage den fra den her punkt og så herover af. Okay. Det vil sagtens gøre. Jeg ved ikke, jeg gør det altid på venstre. Man kan sige, når vi så kommer videre, og vi har 3 fyr, så det er måske meget praktisk, hvis vi havde et hernede, og du rejste den højere op, eller hvad hedder det, højere op, så den gik ud herfra. Så du ikke har en streg, der går her, og så en streg, der går her. Det bliver sådan lidt overskueligt. Men det er lige meget, det er det. Så tager vi vinkelret til den her, i det punkt her, ind mod det, hvor vi gerne skulle være. Det vil sige, det er vinkelret den her vej ned, vi afsætter den. Nu vi vil nå så langt, så vi godt kan finde vores centrum for cirklen. Fordi allerede nu begynder der at opstå nogle ligheder mellem de to her. Det er ikke, om vi kan se det. Men den her, det er måske en streg. Det er den, der går her. Så er det den her streg, nu kan gennemskue, hvad den egentlig også er. Hvad det egentlig også er for en streg. Rester? Tangenten til. Ja, præcis. Det vil sige, så er den her streg altså vinkelret på tangenten. Hvad er det så? Oster? Radius. Ja. Vi skal så finde ud af, hvor henne på den her linje ligger radius. Der er det sådan, at hvis du afsætter en midtnormal, den er defineret ved, at du rejser en linje op her, 90 grader midt på den her. Det er hvor at midtnormalen og den her radius krydser hinanden. Der har vi vores centrum. Sådan, som vi vil gøre i navigation. Så kan man gøre sådan her. Til en vilkårlig længde. Og den er ens hele tiden. Så ser det her. Okay. Rækkefølgen for det her er jo sådan set ligegyldigt. Jeg synes bare, at det er smartere at vente med at sætte den her ned, så der ikke er sådan en lang stor streg igennem det hele. Så kan man bare nøjes med at finde en lang linje. Så Vi ved, hvad du mener. Rigtig lang linje. En længere linje. Og så bare sætte stregen lige der. Det er kun det her punkt, vi skal bruge. Nu har vi faktisk alt, hvad vi skal bruge. Vi har nemlig vores radius. Eller centrum hedder det. Og min påstand er så nu, at de 2 punkter her, når jeg tager en af punkterne, det er sådan lige meget væk en, og sætter ud, så burde min passer også ramme den anden herovre. Yes. Nu kan jeg se, at vi har de 2 punkter her, som er sammenfaldende, eller som rammer cirkelperiferien. Så nu ved vi, at vi ligger et eller andet sted herfra, og hele vejen rundt om her, og herover. Næste jeg så vil vise, det var at flytte det her med de dobbelte centervinklen og periferivinklen. Hvis vi så meget gerne gøre, at når jeg gør sådan her nu, så er det 120 grader det her. Det passer også meget godt, kanskje. Vil det altid være 120? Det vil være det dobbelte. Det vil det være, så længe den vinkel, vi afsætter her, er 90 grader eller derunder. Jeg kommer ind på om lidt, hvis den er over, hvordan man så også kan begrunde, at den stadigvæk gælder. Men det er ligesom grundprincipperne i det her. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål? Forståelsesmæssigt?
Altså hele tricket er jo, at vi finder vores tangent. Når vi har den, så ved vi, at radius er vinkelret på tangenten i det samme punkt. Og så afsætter vi vores radius ud. Og så kan vi så finde vores centrum. Så går vi videre. Hvis nu at vinklen er over 90 grader, så det er den her lovmæssighed med centervinklen er dobbelt stor som periferivinklen, vil ikke umiddelbart gå op. Hvad er det 2 punkter her? Og vi siger, at vi er 140 grader, eller mellem de 2 her. Og vi er på den her side. Så jeg kan godt regne ud, at så ligger vi meget tæt på den her, det vil sige, at vinklen er enormt stor. Så hvis vi nu laver den samme, som vi var før her. Det var streg nummer 2. Streg nummer 2, det er vores radius. Nå ja. Det er jo den her, Ja, det er vores tangent. Det er der radius her. Nu skal jeg så finde ud af, hvorpå ligger centrum så på radius. Hvor stor er vores radius? Vinklen så er, det er vores 2 punkter. Det er vores centrum, det er vores radius det her, det er tangenten der går her. Den her vinkel der så er her, den så kan man dobbelt så stor, er vores periferivinkel. Det kan I allerede godt se nu, at den sgu ikke. Det skyldes, at man egentlig bare har vendt den om, sådan at den vinkel der går her, den er halvdelen af vores centervinkel. Som egentlig bare har, kan man sige, vi kan se, at der var mål fra den anden side, når vi har taget de her vinkler. Giver det god mening? Nej, nu forstår jeg. Okay. Overgår. Skibets position er stadig syd for vores ja, fyr, ikke? det er den. Det er sådan rent matematisk kan man sådan grunde det ved, at det egentlig ikke er denne her, man tager hensyn til i forhold til den her lovmæssighed, men vinklen, der går hernede. Men hvor er vores position, siger du? Det er hernede omkring. Det er her. Ja. Hvordan finder du... Ja, selvfølgelig. Så det er ikke noget, man bruger rent praktisk, der er totalt ligegyldigt det her. Bare matematisk begrundende. Det der selvfølgelig er så, det er, at når du så har et ekstra fyr eller 2 ekstra fyr, som du også har målt på samme tid, vel at mærke, så kan du lave den samme, og så ved vi, at på hver af de cirkelperiferier, der ligger vi et eller andet sted. Og der, hvor de 2 skærer hinanden, der er man så. Nogle spørgsmål til det her? Vi så vil jeg gå videre til, hvordan man sådan i praksis
Ja. Det vil sige metodemæssigt, der var der ingen forskel på det, eller hvad? Nej, overhovedet ingen forskel. Okay. Det må, ja, det eneste, der snyder, det eneste, der kan snyde, det er, at dit centrum kommer til at ligge modsat af, hvor du placerer den. Herovre, der har vi vinkel på 40 grader, lad os sige det. Så afsætter man 40 grader op her, og tager vinkelret ned på, og finder vores centrum. Der ligger centrum så på den samme side, som du befinder dig. Når den bliver over 90, så vil centrum bare rykke over på den anden side. Men du vil stadigvæk befinde dig på cirkelperiferien. Så der er overhovedet ikke nogen metode forskel. Det eneste der er bare, at det kan måske overraske, at centrum lige pludselig rykker sig på modsatte side af den linje, der går her. Men der er ikke noget sådan forkert i det overhovedet. Kruse? Er der et forskel på periferivinklen i forhold til centervinklen? Det du sagde med, at den ikke var dobbelt så stor. Hvad var forholdet så i stedet for? Forholdet er sådan set bare det, at hvis du tager den her vinkel, så vil den være halvt så stor som centervinklen. Fordi du i princippet bare går over på den anden side og måler vinklen. Ja. Jeg ved ikke, om det giver mening. Ja. Ja, altså, man kan sige, det svarer jo til, at hvis du står på den ene side og måler 140 grader, så vil det svare til at stå på den anden side og måle 40. Altså, at du havde været et eller andet sted om på den anden side af de to fyre, og så havde målt en vinkel på 40 grader. Ikke? Og det giver så den samme cirkel. Nå jo, men det var mere med forholdet i forhold til vinklen i centrum. Ja, forholdet knytter sig så op til, hvad det vil være på den modsatte side. Ja, så det er så noget med 180 minus gange 2. Prøv at illustrere det her. Vi har cirklen, den er stiftet, og vi centrum heroppe, på de to punkter herude. Det vi så gør, det er, at vi er hernede et eller andet sted, og måler 160 grader ud her. Det afsætter så 160 grader op her. Det vil svare til, at du udsætter 20 grader den her vej. Så hvis du fjerner den her, og så udsætter en streg, der går den her vej, 20 grader, det vil give det samme resultat. Og så vil den her lovmæssighed med, at den her vinkel her er dobbelt så stor, bliver opfyldt. Fint. Godt. Afslutningsvis skal vi lige snakke om, hvordan man sådan i praksis kan udtage de her vinkler. Og det kan man gøre ved en sextant. Ikke for at demotivere, men per 1. januar 2001 var det ikke længere lovkrav, at skibe sådan her ombord. Der er der også stadigvæk rigtig mange, der har dem, fordi de er enormt effektivt til netop at udtage sådan nogle her vinkler. Og det er en enormt nem måde at finde ud af, hvor man er henne, hvis man er faret vild. Det har sådan en masse navne, det her. Det er ikke noget, som man skal kunne på nogen måde. Det eneste, der har et nogle almindeligt navn, det er den her. Det hedder håndtaget. Det fungerer ved, at man holder den. Så kigger man ind i den her. Så drejer man på den her hernede. Så det her spejl, det bliver vinklet. Man kigger ind her. Så rører den her. Så rører det op her. Og tilbage igen. Der er så, det er sådan en halvspejl. Sådan at den ene side, det er et spejl, og den anden det er bare et lille plastikglas, metal eller plastik. Så man kigger egentlig bare, man kigger både lige ud, og så kigger man op her i en bestemt vinkel. Og så finder man de to punkter, man gerne vil finde vinklen mellem, og forskyde den her, indtil de falder overens, så de er helt lige. Jeg kan sende den rundt. Jeg tror også, når vi kommer ud på Svane Syre, kan vi forestille mig, at vi kommer til at lege rigtig meget med den. Det er sådan set, hvad jeg havde. Jeg ved ikke, om der er nogle spørgsmål.